would like to welcome you to Los Angeles. Have a very Merry Christmas. My bag here. Velkommen i kassen med David Bjerre. Spænd sikkerhedsbæltet. Nu er det tid til at snakke om actionfilmen Turbulence fra 1997. Hey, you know, you really shouldn't do that. Shouldn't do what? Make eye contact with these guys. You never know what they could be up to. What did they do? You know, the guy with the dark hair, the one who likes you, he's a convicted serial killer. Mm-hmm. Are you kidding? He raped and killed 5 girls, one of the maintenance men told me. A perfect argument for capital punishment, huh? He doesn't look like a serial killer. Did you ever see Ted Bundy? What he looked like? He was a real charmer. Mark Harmon played him in the TV movie. Ah ja, der er jo så mange dejlige klassiske fly-actionfilm. Air Force One, Passenger 57 og masser af film, der også bare har fly-action-sekvenser. US Marshals for eksempel og Die Hard 2 for bare at nævne et par eksempler. Et spørgsmål, man kunne stille sig selv i den her forbindelse er, hvorfor bliver de ved med at transportere alle de her forbrydere med almindelige passagerfly? Det er ofte der, det går galt i nogle af de her actionfilm. Men okay, hvis de ikke havde gjort det, så var den eneste af den slags fly-actionfilm, vi havde jo Con Air. Det var da lidt synd jo. Nå, Turbulence er instrueret af Robert Butler. Han er 70 år gammel, da han laver den her, og han har altså været med os i mange, mange år. Han har instrueret masser af tv-serier og tv-film, men ikke så mange spillefilm. Hvordan han pludselig er blevet forfremmet til at lave den her relativt store actionfilm, det melder historien ikke rigtig noget om. Han har tidligere lavet sådan noget som Star Trek The Cage, som vist var det første afsnit, hvis jeg ikke tager meget fejl. Hill Street Blues, Remington Steel, sådan noget af den stil. Historien her i Turbulence starter jo med, at vi har øjnet på Ray Liotta's karakter, som hedder Ryan Weaver. Tillad mig at bruge skuespillernavnet i den her sammenhæng. Han er simpelthen under overvågning af politiet, og en meget vred politimand bag ved ham, der holder øje med ham, påstår, at han er lige på nippet til at dræbe sit næste offer. Han kaster sig åbenbart over enlige smukke kvinder med blondt hår. Det er i hvert fald hans profil. Og det er synd, fordi han ser så flink ud, Ray Liotta, gør han ikke? Nå. Og så samtidig med det, så skal vi se på, at Lauren Holly, der spiller Terry Halloran, hun er ved at pakke gaver sammen. Hun venter på sin kæreste, kommer hjem, og vi klipper frem og tilbage mellem de her to sekvenser. Sådan lidt Silence of the Lambs-style er ideen, at vi skal tro, at Ray Liotta er på vej hjem til hende. Og så viser selvfølgelig, når han ringer op døren, at der er en anden dame, der åbner. Og der er en anden dame, der åbner for Ray Liotta, og der er en anden fyr, der står ude for Lauren Hollys dør, når hun åbner. Så allerede her er vi sådan lidt kommet ned på den forkerte fod. Hvorfor skal vi have et drama ud af det, mens vi dårligt er 2 minutter inde i filmen? Nå, men lad os lige få de her skuespillere på plads. Lauren Holly, hende kender vi måske bedst fra, eller de fleste kender hende nok, fra NCIS, hvor hun har været med i en adskillige afsnit. Men jeg husker hende nok allerbedst for Beautiful Girls fra 1996, hvor hun spiller den der tidligere cheerleader, der er lidt af en bitch. You can slip into something more comfortable. Like what? Like me? Så har vi Ray Liotta, hvor det her tidspunkt i 97, når den her film er lavet, der har han allerede været igennem Goodfellas for 7 år siden, den er fra 1990. Så et stort højprofilprojekt, en god præstation. Men så laver han også noget som No Escape, eller Escape from Absalon i 94. Og så laver han så Copland også i 97, og så den her B-actionfilm også. Så han fitsler altså lidt frem og tilbage mellem det gode og det dårlige, sådan lidt afhængig af, hvad man bedst kan lide. Og så har vi Hector Alessandro som politimanden Aldo, der jager Ray Liottas karakter. Han var i tidens morgen Mr. Gray i The Taking of Pelham 123 i 1974. Og så vil de fleste nok huske ham som overchain, eller hvad han var, hvad han nu var, i Pretty Woman. Ham, der hjælper Julia Roberts til at finde rigtig kjole og så videre.
Nå, men under andet sted, så skal vi have gang i den her historie. Vi har fået etableret de to karakterer. Ray Liotta, der er psykopatisk morder, og så Lauren Holly, der er sød og pakker gaver sammen og venter på sin kæreste. Og det viser sig så, at politiet brager ind hos Ray Liottas karakter få sekunder efter, han er gået ind ad døren og anholder ham og slipper ham afsted. Og samtidig så får Lauren Holly besked om, at hendes kæreste har dumpet hende, så hun har ikke noget at lave. Og så fremdeles sker det jo altså så, at Ray, det skete i de dage, er det det, man siger, at Ray Liotta, han bliver transporteret hjem på et fly, eller til jeg kan ikke huske, om han henrettes, eller han bare skal i fængsel, eller sådan noget. Det er i hvert fald slemt. Han bliver transporteret afsted på et fly, netop som Lauren Hollys karakter tager en ekstra vagt, fordi hun alligevel ikke har noget at lave. Og det er jo så altså juleaften. Så det er en meget, meget begrænset antal personer, der er på det her fly. Og det kan der jo godt komme noget godt ud af. Så vores stakkels stewardesse her havner altså på Lauren Holly, eller havner altså på et fly med en psykopatisk morder, Ray Liotta. Og det er vores plot her i Turbulence. Så er fidusen jo, at vi skal ligesom have samlet et sæt af karakterer her til filmen. Vi ser besætningen møde op, og passagererne ankommer, der er ganske få passagerer. Og der er lidt sladder mellem stewardesserne, hvad de har lavet i den seneste tid og sådan. Og en af stewardesserne er Catherine Hicks. Altså Catherine Hicks, der spiller moren i Seventh Heaven TV-serien, og som var med i Star Trek 4. Og så har vi det klassiske 90'er setup, eller det føles meget 90'er-agtigt, og nu skal jeg fortælle, hvorfor om et øjeblik, men det er virkelig også en meget klassisk katastrofe-setup, med at kaptajnen har møder vi igen. Og så opdager vi, det er ham, der er den irriterende corporate good i The Abyss. Og så kommer betjentene selvfølgelig med Ray Liotta, og så bemærker vi også, at betjentene, det vil sige FBI-agenter, en af agenterne er Agent Johnson for Die Hard. Den sorte Agent Johnson. Og oven i det, så spiller de julemusik hele tiden i baggrunden, fordi som sagt er den 24. december. Så det vil sige, det er totalt Die Hard stemning her i Turbulence i starten. Det er meget fascinerende. Så skal vi også lige have introduceret vores anden bad guy, det er Brendan Gleeson. Han er skurk nummer 2, kalder vi ham. Vi kan se, at han er skurk, fordi han har tatovering, og han snakker med amerikansk accent, hvilket ser helt fjollet ud i hans mund, fordi at Brendan Gleeson er brite, en eller anden type. På det her tidspunkt, der har han allerede været med i Braveheart og Michael Collins. Han er ikke blevet stort navn endnu, det ved jeg ikke rigtig, hvornår han bliver, men nu føler jeg, at alle kender Brendan Gleeson, om ikke andet fra Harry Potter-filmene. Nå, men så kommer Ray Liotta også ombord på det her fly, og han begynder selvfølgelig straks at flirte med Lauren Holly. Og det største spørgsmål er, hvorfor synes hun ikke, han er et klamt creep? Hun virker sådan lidt halvinteresseret i ham. Det er fuldstændig bizart. På et tidspunkt så finder Brendan Gleeson ud af, at han skal på toilettet, og herude, mens han er ude og gør det, så overfalder han den FBI-agent, der passer på ham. Slår ham ihjel, og pludselig er han løs, og pludselig er alle løs, og pludselig går det helt galt, og alle betjentene, eller FBI-agenterne, er døde. Den ene af bad guysene er døde, det er Brendan Gleesons karakter, det sker ret hurtigt, og så er Ray Liotta alene på et fly med alle passagererne. Lieutenant, I have a call for you. Yeah, I'll take it. Hines. Don't you mean Lieutenant Hines? How are you, Aldo? Weaver. What's going on up there? Well, it wasn't a pretty scene. The other prisoner broke chains, killed the four marshals, and I came in and saved the day and took care of him. Aldo! I heard you. You don't believe me? Where's the pilot? They're dead. Both of them. So who's in charge up here? Me. LAPD. I'm out there, sir. All right. Ryan, you wanna... Whoa, Ryan. Now I'm Ryan and not Weaver, huh? Well, that's an improvement, isn't it? You want to negotiate? No, I don't. I'm going to crash the plane. Så langt, så godt. Og mens jeg, før jeg glemmer det, så må jeg også hellere lige introducere en af de folk, der er i kontrolrummet. Det er Rachel Ticotin, som vi nok bedst kender som Melina i Total Recall. Men hun var altså også en af vagterne i Con Air.
Den kvindelige vagt på flyet, ganske enkelt, der er vist kun en. Nå, hun er blevet etableret, folk på jorden er blevet etableret, alle karaktererne er blevet etableret, og i 40 minutter ind i filmen, og indtil videre holder det faktisk meget godt. Det er meget sjovt, det er meget flot lavet, fed introduktion af karaktererne, fedt setup, jeg er på et fly, det kan kun gå galt, det går galt, det er altså meget godt. Men så begynder det altså desværre at gå ned ad bakke for Turbulence. Fordi hvad er det, en af de allerførste ting, Ray Liottas karakter gør, når han er alene, psykopatisk morder, alene på det her fly med alle de her passagerer, de her stewardesser og det hele. Hvad er det første, han gør? Han låser dem alle sammen inde i et rum. Så pludselig er det ikke længere en masse karakterer, der kan blive slået ihjel sammen med Ray Liotta. Pludselig er det kun Lauren Hollys karakter, der er sammen med Ray Liotta på et helt tomt fly. Og det er jo ikke lige så effektivt, som hvis der er en masse kanonføde, om jeg så må sige, der kan blive slået ihjel undervejs. Det er meget spøjst. Og så kommer vi til filmens største problem, eller jeg tror, filmen har 2-3 store problemer. Det her, det er det første, jeg bemærker. Det er Lauren Hollys karakter. Hvorfor i alverden tror hun på noget, som helst Ray Liotta siger til hende? Hun har fået at vide, at han er psykopatisk morder. Og så skal han bare sige noget med, nej, jeg er uskyldig. Nå, måske er han uskyldig. Nå, hvad er det for noget? Det er da spændende. På et tidspunkt tidlig i sekvensen, når det er ved at gå galt her, så giver hun ham rent faktisk nøglerne til cockpittet, fordi jamen, han virker jo fint nok. Really? Og senere, når det hele er gået galt, og hun allerede har fået at vide fra jorden, at hun skal under ingen omstændighed stole på et ord, han siger, så banker han på døren til cockpittet, mens hun er derinde, og så siger han, din veninde er skadet, kommer du ikke ud? Og så kan man tydeligt se på, at hun overvejer, men det er da en god idé, jeg må hellere hjælpe min veninde. Det ender med, at han får lukket hende ud af kontrolrummet, hvor hun ellers har været låst inde i sikkerhed, fordi hun skal bruge en førstehjælpskasse. Og det er altså, mens vi er ved at flyve ind i en storm, fordi vi skal selvfølgelig have en storm undervejs her. Det nytter ikke noget, vi bare har et fly, der hænger i luften. Vi skal have en stor storm, og den er vi lige på vej ind i. Og så siger hun, jeg må hellere gå ud og hjælpe, fordi han lyder så flink ham derude. Det er jo åndssvagt, ikke? Vi har også en karakter, hvis status er, at hun lige er blevet dumpet, så hun kan lige så godt gå på arbejde. Hvad fanden er det for en motivation at give en karakter? Det er juleaften. Hendes motivation skulle være, jeg skal nå hjem til familien og min lille søn, og så kan man have små klip med sønnen, der sidder og leger med dig og spørger, hvor er mor henne? Vi skal da ikke have en ensom karakter, der nærmest ikke har noget at leve for. Det har hun jo, så er det heller ikke værre. Men hun har ikke noget at komme hjem til. Så der er ikke nogen, der venter på hende. Det er da enormt dårligt etableret. Og karakteren, som Lauren Holly spiller her, Terry, er simpelthen så dårlig, at på et tidspunkt sætter hun sig rent faktisk ned i et sæde, spænder bæltet, lukker øjnene og beder til, at det hele bare går væk. Really? Og det eneste, de kan give hende af våben, om jeg så må sige, til at kæmpe tilbage mod Ray Liotta, det er, hun smider tøjet. Ej, men helt ærligt, hvordan skal man overhovedet kunne respektere sådan en karakter? Hun er jo fuldstændig ineffektiv, og hun er jo fuldstændig tåbelig, og hun har ikke noget at leve for. Ah, om jeg så må sige. Så kommer vi til filmens anden problem. Det er Ray Liotta. Fordi det er jo fint nok, at man har en psykopat ombord på et fly. Men ideen er jo, at han skal have charmeret en række kvinder. Han skal være sådan en lady killer i bogstavelig forstand. Og han er også charmerende i starten, men så bliver han sådan noget aggressivt. Hvad for en film kan du lide? Hvad for en film kan du lide? Hvad for en film kan du lide? Rolig nu, rolig. Skulle han ikke være charmerende og kunne få de her kvinder til sådan stille og roligt og overgive sig til ham? Det ser vi ikke noget af her, for nærmest øjeblikkeligt bliver han skingrende psykopat. Og midt i det hele har de ovenkøbet givet ham her i Turbulence en lille sidehistorie, der hedder, måske blev han framed. Altså, han er helt klart skyldig og psykopatisk morder, han har slået alle de her kvinder ihjel, men måske er det bevis, der fik ham fældet, plantet af ham betjenten der. Hvorfor skal vi tage stilling til det midt i det hele? For det første er det irriterende, der er intet med historien at gøre her, og for det andet, vi ved, han er skyldig. Hvorfor skal vi pludselig tage stilling til, om det fældende bevis rent faktisk var plantet? Jeez, man, fokuser på eyes on the ball, er det ikke det, man siger? Så er problemet jo også med Ray Liottas karakter, at vi ikke ved, hvad hans motiv er i forhold til Lauren Holly. Er han ude på at score hende? Er det en del af hans plan, at han vil score hende? Hvis han bare vil slå hende ihjel, så kunne han jo have gjort det
for længst. Det er som om han leger med hende, som katten efter musen. Men det gør han så ikke alligevel, for store dele af filmen er han slet ikke i nærheden af hende. Så hvad er det egentlig, han går, hvad er det egentlig, han vil? Altså, han siger på et tidspunkt, at han vil crashe flyet. Okay. Så er der en bizar scene midt i det hele, hvor han pludselig giver sig tid til at snakke med hende om, hvad hendes yndlingsbog er, og om hun har haft kæledyr. Og det er altså midt i en storm, torden og det hele herrer, og der er lyn og det hele, og flyet er ved at falde ned. Og så skal vi have sådan en scene midt i det hele. So let me ask you something. What's your favorite movie? What's my favorite movie? Yeah, what? Look, don't answer a question with a question. All right, only stupid people do that, and you're obviously a very bright woman. Now, what's your favorite movie? Gone with the Wind. Gone with the Wind. What's your favorite book? Is this a test? That's a question with a question, Terry. Come on. I just want to talk with you, okay? And what's your favorite book? Gone with the Wind. Gone with the Wind. So it's book and movie. Wow, you're a real romantic, huh? A romantic vegetarian who likes apple juice. Do you have pets? When you were growing up, you like animals? Hvad foregår der egentlig i hovedet på Ray Liottas karakter? Han opfører sig, som om han vil manipulere hende til at gøre et eller andet. Men han gør ikke noget. Han prøver ikke at få hende til at gøre noget. Hans mål og motiv i forhold til flyet er fuldstændig uklart. Var det hans idé, at det skulle gå galt? Var det hans idé, at bad guy nummer 2 skulle overfalde FBI-agenten og begynde at skyde alle? Hvis det er hans plan, hvorfor er hans plan så nu bare at styrte ned med flyet? At skal han ikke prøve at, I don't know, få flyet kørt hen til en lufthavn, eller fløjet hen til en lufthavn, hvor de ikke har udveksling med USA eller sådan noget? Skal han ikke prøve at slippe væk? Hans motivation er bare at dø, før han bliver slået ihjel på dødsgangen. Det er jo direkte modstrid med det, vi har fået præsenteret som en intelligent dræber med overlevelsesinstinkter. Det fungerer slet ikke for filmen. Og så kommer vi til Turbulences, ja, tredje store problem, må det så være. Vi har to mennesker fanget i et fly. Det er dårlige karakterer med dårlig motivation, der har dårligt defineret ting på spil. Det sørger godt, vi har lukket alle andre inden, så der ikke er nogen trusler mod dem. Og så har vi de her to folk på det her fly, og så har vi lange sekvenser, hvor de ikke er i nærheden af hinanden. Hvor Lauren Holly simpelthen skal sidde i cockpit og prøve at få styr på flyet, der er på vej ind i den her storm. Det går nok på vej ind i den her storm i halvanden time, men lad det ligge. Og der er ikke skyggen af Ray Liotta. Hvad laver han imens? Så når hun endelig kommer ud i flyet, til hvor han burde rende rundt, så har han leget lidt med lin, eller sat et eller andet, også sidder han og ser film, eller come on! Så er der masser af scener, hvor Lauren Holly, hun løber forvirret rundt, mens 8 folk roer af hende over hendes headset, og så griner han bare. Sådan en manisk påtaget grin. Really? Var det eneste, I kunne få ud af det her setup på et fly, og psykopatmorder, og storm og det hele? At det var der bare en eller anden. Det kunne lige så godt foregå i en kælder. Det kunne lige så godt foregå i en kælder, hvor Lauren Holly, hun rendte rundt og var angst, mens Ray Liotta, han grinte højt, og man ikke kunne høre præcis, hvor han var. Det er synd, fordi i Turbulence har de rent faktisk lidt cool fly-action til sidst i filmen. Vi er lige ved at lande på et tidspunkt, og vi er ved at flyve ind i en bygning på et tidspunkt. Og på et andet tidspunkt, der er flyet rent faktisk ved at flyve ind i den her storm på hovedet, og sådan drejet 180 grader rundt. Det er perfekt, det er sjovt at se. Men det skal jo være hænge sammen med en historie, med nogle karakterer, vi kan forholde os til, som ikke bare sådan træder vande hele tiden. Det er for lidt for sent. Der er alt for meget i Turbulence her, der bare er at de her karakterer, der bimser rundt og ikke rigtig har noget at gøre sådan andet end, vi sørger på et fly, det sørger slemt, og hvad så?
Jeg er lidt frustreret over Turbulence, som man måske kan høre, fordi de har rent faktisk alle kortene på bordet til at lave en klassisk 90'er actionfilm. Det kan godt være, det var en B-actionfilm, men ikke desto mindre. Det har stadigvæk været en underholdende film, hvis de kunne have fået de her elementer til at fungere ordentligt. Men der er altså en grund til, at Turbulence ikke dukker op på nogen toplister nogensinde. Ikke engang, hvis man laver en topliste over 90'er fly actionfilm fra 97, så vil den ikke dukke op, fordi den er simpelthen ikke, den er ikke god nok. Den er bare ikke god nok. Det lukker gennem fingrene på dem. Det falder fra hinanden, desværre. Men her altså, er det virkelig skør med Turbulence. Den har fået 2 sequels. Ja. Det er 3 mere, end den fortjener. Turbulence er ude på DVD i USA, England og på dansk DVD fra Nordisk Film, der muligvis stadig kan skaffes, men den kan også lejes og købes on demand i HD, blandt andet på Amazon. Gå ind på ikassenshow.dk for at abonnere på dette show og se billeder af mærkelige ansigtsudtryk fra Ray Liotta i filmen, og for at sende en besked til mig, hvis du har lyst til det. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.